Godmorgen og velkommen til den her vlog. Mit navn det er Signe. Jeg skal lave en takeover i dag på Nats kanal sammen med min tvillingssøster Julle. Klokken er nu 7:46. Det er fredag den 6. november. Grunden til at jeg er så tidligt op, det er fordi jeg skal i skole. Jeg går på sådan en skole, der hedder Akademiet for Scenekunst, som er sådan en skuespillerskole, som ligger på Nørrebro. Så nu skal jeg lige bad, og så skal jeg ind og vække pigerne. Jeg ved ikke, hvad de skal lave i dag, men det er dem, I skal følge med. I skal ikke med mig i skole. Det er for kedeligt. Det er ikke en kedelig skole, det er bare, fordi I ville slet ikke kunne få lov til at se, hvad vi laver. Fordi det er et privat arbejdsrum. Jeg har ikke vlogget før, det bliver meget spændende. Det går ikke så godt, det her. Snapchat-video. Snapchat-video. Nu er der nogen, der ringer på Snapchat. Tja. Hallo? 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 Hvem laver pis med mig? Hvad foregår der? Hej, Barra. Gud, det er et billede af Barra. Hvem fuck er det her? Det er dig, Barra. Nu er Emilie skrevet, fuck jer for at vække mig, græde smiley. Så har jeg været i bad, og det var simpelthen det dejligste. Der er ikke noget bedre end lige at få et morgenbad. Så nu skal jeg bare lige hurtigt have nogle ting i mit fjæs. Ah, dejligt. Nu tror jeg, vi går ind og væk pigerne. Jeg smider noget vand over, så bliver de glade, fordi så er der kaffe, når de vågner. Så fylder vi lige elkæden op. Godmorgen, piger. Jeg har lige vloggen med. Åh. Jeg vågnede af til telefonen inde på snappen. Hvad fanden var det? Hvem ringede? Henrik, jeg troede, der var bare rart, I joinede det. Skal I med ud og have kaffe? Jeg har fedtet hår. Det er ikke slemt, skat. Jo, det er meget slemt. Hvem er dig, Julle? Ej, vi skal nok komme, Julle. Nat, skal du have creamer eller havremælk i din kaffe? En blanding. En blanding? Spændende. Ej, hvor hyggeligt med lyskæde. Ja, ikke også, skat? Hold da op, et setup. I står oven på to malerbøtter og en kaffe. Hvad er det her for en kop? Den er sjov. Det ved jeg ikke. Den er ret sjov, ikke? Den er ret nuttet. Ej, det vil jeg ikke have. Jeg skal... Jeg må engang snakke til den her vlog. Jo, du må. Okay. Du er velkommen. Tak. Jeg havde et glas i går, og det er seriøst kun brugt i går, og jeg har kun brugt det til kaffe. Så var jeg sådan her, det her glas, det beholder jeg bare til i morgen tidlig. Så var Julie sådan, det skal du, det er fucking ulækkert. Vi bruger det samme i en uge hjemme i hytten, og det ved I om nogen. Når en kop har stået for længe, så bliver det jo også lidt ulækkert, ikke? Og hvorfor jeg er så bleg? Kan du fortælle mig det? Fordi du har to meget danske forældre. Godmorgen, solstrålen. Denne her havermælk er den bedste havermælk i hele verden. Jeg kan drikke den rent. Ad, kan du? Ja, ad. Ægte. Jeg tog et glas i går aftes. Der er ikke så meget i. Hvad er det der for? Hvad? Jeg elsker havremælk. Det er ikke rigtigt. Nogle gange så køber man bare for at drikke dem. Det er simpelthen så godt. Er du frisk, Julle? Du skal have en blanding af havremælk og creamer, det er simpelthen for mærkeligt, Nat. Nej. Ja, det skal jeg jo. Hvad? Det skal du ikke. Du må ikke få din kaffe. Hvorfor? Jeg har virkelig travlt, at skal i skole om lidt. Ej, det kan være, vi kan nå at ryge en morgensmøg. Fuck, det kunne være hygge. Ikke Signe. Mm-mm. Jo. Sut med min kutte til at døre. Nej, ja. Jeg hader det udtryk, og det lever overalt. Det er vores Snapchat-gruppenavn. Hvor meget kaffe er lige på, at du smagte den her? Ja, den er lidt stærk. Den er virkelig også stærk. Du har puttet ekstra meget i, fordi du tænkte lige trætten. Ja, den er sgu da lidt strøm. Jeg har sgu et hår egentlig tit. Ja, det er pænt. Åh, nu er den god. Hun lyver os. Sinus? Jeg hedder Julie, og jeg er den anden tvilling, som også skal tage en takeover på Nats YouTube-kanal i dag. Vi er lige blevet vækket af Signe, og skal nu ned og få en morgencigaret, inden hun skal i skole. Så tror jeg bare, Nat og jeg, vi skal op og hygge lidt. Der er lidt forskellige planer og sådan noget i dag, men det ved jeg ikke lige, hvad det er for noget. Der sker altid ting løbende og spontant, så til daglig der læser jeg på CBS. Læser erhvervsøkonomi og psykologi, så jeg bruger meget tid på at studere og arbejder ved siden af i deltid også. Og så bruger jeg rigtig meget tid med mine venner. Signe og jeg, vi bor her i den her lejlighed. Som er helt amazing, sammen med vores roomie Sofia og vores roomie Helle. Den er lige knap 200 kvadratmeter og ligger seriøst i the center of Copenhagen, som bare er lige her ved torvhallerne. Dernede sidder vi nemlig rigtig meget med vores venner tit. Og så er der Israels Plads, som vi brugte hele sommeren på lige derovre bagved. Og det her er Nat. Hej. Hun er også fast inventar her i hytten. Du har godt nok zoomet ind. Nej, er det? Ja. Mens I er sammen, så skal vi lige lave thumbnail. Er det med? Okay, let's go! Så var jeg her. Så er skolepigen klar til at tage skole. Husk lige at gøre dig og følge dem på Instagram. I kan følge med i Nats liv på min Instagram. Det er ikke engang løgn. Det kan man. Så er vi lige været nede og sendt Signe i skole. Mig og Nat. Og så skal vi ud og finde en lyskæde til mig. Og starte dagen. Og vi har selvfølgelig Jaja. Ja, hun ligger her. Og klokken den er 9 om morgenen. Det her det er mit værelse. Her bor Nat også, faktisk. Skriv ind i gruppen. Yay, joiner du i aften, skat?
Ja! Ja! Hej! Hej derude. Hvad hedder det? Nu sidder jeg lige og prøver at komme til at ligne noget, som ikke lige er vågnet. Okay, det gør jeg stadig. Hold kæft, et hår, jeg har i dag. Det er faktisk sådan lidt sjovt, fordi mit hår, jeg føler vokser op i Kolding. Det er både Sina og jeg. Så når vi har boet i Kolding, så har vi altid haft sundt og ikke sådan dreadlocks-agtigt hår. Det er simpelthen kalken i vandet herover, som gør, at vores hår, det ætser og kruser op. Derfor så prøver vi meget tid begge to på at glatte det. Jeg fik på et tidspunkt for 2 år siden lavet nogle flætninger, som jeg var meget tilfreds med, som jeg skal have igen på et tidspunkt. Ja, det må du i hvert fald. Tak. Og hey, skat, hvad hedder det? Men nu skal jeg til at gøre mig klar. Jeg bruger egentlig ikke så meget makeup. Og så, Nat, du skal egentlig bare klippe det her, så det er, at folk ikke falder i søvn. Noget, jeg har glemt at fortælle jer alle sammen, det er faktisk, at jeg aldrig nogensinde har snakket til min Instagram eller noget, så jeg er faktisk meget på udebanen, når det kommer til det her. Jeg har selvfølgelig været meget sammen med Nat, fordi vi er sammen hele tiden, hvilket er fantastisk. Jeg har været meget sammen med hende, når det er, hun har vlogget og sådan noget, og kunne se lidt, hvad det er, man siger, men ellers så fatter jeg jo faktisk kat af det her. Det her halvafrohår, det... Gud, jeg har ikke engang sagt, hvor vi er fra. Hvis der er nogen, der undrer sig, så er Signe og jeg mulatte, som er en blanding af mørk og lys. Vi er halv danskere, og vores far, han er fra Somalia. Vi kan ikke snakke somalisk, for vi kender ikke vores far. Men det er simpelthen derfra, vi får vores hudfarve og vores danske tale. Jeg har lige lidt creme her i ansigtet, kan jeg se. Nat, hun har lige hoppet i bad. Som jeg sagde på Nat's story, da det var, hun lagde en video op af, at vi ville lave en takeover, så har Sina og jeg jo lidt et andet sprog. Altså, de der termer og sådan noget. Nat bruger er jo fremmedsprog for mange. Jeg begyndte at fatte det. Det har taget lang tid. Jeg kommer til at sige til dig, Nat, du skal klippe alt det her, for jeg ved ikke, hvad jeg har siddet fablet om egentlig. Vores roomie Sofia, hun bor jo herinde. Dejlig værelse og flot sofa. Hold kæft. Et værelse. Altså, bor mig og Nat faktisk altid herinde. I dagens anledning, der vil jeg prøve at stoppe med at snakke så meget. Hold op. Igen, hvis jeg ikke allerede har gjort det klart for jer, så er jeg fat svag, når det kommer til YouTube. Bær over med mig, og bær over med Signe, fordi vi er nye på det her område. Vi skal ud af døren nu. Vi skal ud af døren nu, vi skal ud og finde en lyskæde til mig. Hold kæft, jeg er beskidt. Og jeg ligner en hest. Ej, det gør du ikke. Så, nu går Nat og jeg her. Vi er lige kommet ud med mig. Torhallerne er der. Vi er på vej ned mod Kultorvet. Det er den vej, Strøget ligger til dem, som ikke lige er så kendt i Københavnsområdet. Julie, hun er verdens sødeste sammen med Signe. Ej, du er verdens sødeste sammen med mig. Ej. Nu skal vi tage ind i Tia-butikken, så vi skal selvfølgelig have vores mundbind på her. Man er pæn med mundbind. Ej, du er pænere uden, synes jeg. Det duer. Det var et kompliment. Det skal du have. Du ligner lidt sådan en hooligan, der skal til fodboldkamp. Ej, ja. Hey, må jeg spørge dig om noget? Ja. Har I lyskæder? Så vi lige kommet ud på Tia-butikken, fordi vi de ikke havde lyskæder, men de havde kort, så det købte jeg. Nå, nu skal vi normalt se, om de har lyskæder. Ej, Nat, prøv at høre, det er din yndlingssang. Ej, ja. Altså, der var ikke nogen lyskæder. Vi er enige, der var ikke nogen lyskæder. Nej, der var ikke nogen. Nå, de havde heller ikke lyskæder i normal, men nu har Tine lige ringet Nats mor. Hej, Tine. Hej, hej. Jeg slukker hej. Det nu. Hej. Hvor er det fedt, du tør bare være foran folk. Nå, men glem alt det med lyskæder i dag, fordi det finder vi åbenbart ikke nogen nej, steder. Nej, det gør vi ikke. Vi skal lige finde noget mad nu, lige hurtigt en bolle eller et eller andet, og så skal jeg mødes med Tina, og så skal du mødes med Mikkel, og I skal hen til Signe. Hej, Musse. Hej. Hej, venner. Hej. Se lige, hvem der er kommet for at besøge mig i skole. Hej, hvor hyggeligt. I dag. Ja. Du er god til at vlogge. Har I lige hørt det? Jeg er god til at vlogge. Ej, hvor er I nuttet, I kommer. Det er hyggeligt. Yeah. Lille kop kaffe eller sådan noget? Kan man det? Det er et værtshus. Man kan godt købe en kaffe til 10 kroner. Hvad har du lavet i dag, Mikkel Mus? Jeg har stået sent op, ish, fordi at der var en eller anden, der ringede på Jaja-gruppen. Hejne. Og så vågnede jeg af det, og nu er jeg herude, og klokken den er allerede 11:30. Er det ikke en skøn fredag? Jeg synes virkelig, det har været en dejlig fredag. Jeg stod tidligt op i morges for at lave kaffe til pigerne. Så er det weekend lige om lidt. Ja. Hej. Hej, ja. Ej, se hvem der kommer der med kaffe. Ej, over det hele. Fuck, han var sød. Det er godt, ven. Skal du bruge mere, så kommer du bare ind og tager. Det går nok. De er så søde. De vil virkelig gerne sælge kaffe derinde. Ja, ren havremælk. Signe, det skal du ikke. Okay, hvis der er nogen andre derude, der gør det, så kommenter lige, fordi jeg ved, jeg ikke er den eneste, der elsker ren havremælk. Det er sægt mig ikke lækkert. Ej. Lige nu sidder vi, og vi har drukket kaffe på Lille P. Derovre i baggrunden sidder nogle af mine klassekammerater og drikker kaffe. Jeg ved stadig ikke, hvad vi skal lave senere i dag, men det må I jo følge med og se. Venner, jeg er YouTuber i dag. Må jeg lige filme jer og sige hej? Det er nogle af mine klassekammerater. Det er Lykke, min lærer. Og nogle klassekammerater. Det er tredjeårseleverne her, som sidder dygtige. De holder møde med Lykke. Nu har jeg lige sagt farvel til trunderne her på vej op til time igen. Det er en YouTube-kanal. Min veninde Natashas YouTube-kanal, som jeg laver takeover på i dag. Se, hvem vi har her. Idamusen er kommet. Yay. Hvem vil sige hej til vloggen? Hej, hvor hyggeligt.
Det er blandt andet sådan noget, vi laver i skolen. Så jeg må desværre ikke have medundervisning, men vi ses bagefter. Jeg YouTuber lige. Ja, det er så hyggeligt. Det er så hyggeligt. Vi har lige fået pause. Det er så her. Jeg går i skole hver dag på Stefansgade i København. Skriver nat, hvornår jeg er hjemme. Jeg ved godt, jeg sagde, jeg ville være hjemme nu nat, men jeg cykler nu. Jeg er lige kommet hjem fra skole. Hej, Pia. Hej. God stemning. Og I får rigtig lige en lille olie olie. Mums. Jeg har det meget varmt. Jeg er lige sprintet på cykel. Hej, Jule. Hej, Signe. Hej, Jule. Hej. Hej. Det er lidt hyggeligt. Jeg har fået købt en lysskade, som I alle sammen skal se, som jeg havde et projekt med at finde i morges. Men nu får mig Nat lige noget mad her. Nat, hun har bestilt olie olie til os. Fucking sødt af hende jo. Hvem har sådan en ven, det ved jeg ikke. Det har jeg i hvert fald. Det er det sødeste. Har du haft en god dag i skole, Signe? Ja. Har du vlogget? En lille smule. Mm. Det var meget hyggeligt. Og så skal vi have øl senere. Det glæder vi os til. Nu er der nogen, der skal møde hinanden, som aldrig har mødt hinanden før. Det er Tina, min veninde fra folkeskolen. Og hun skal møde Nat for første gang i dag. Hej skat. Nu skal du møde Nat. Det glæder jeg mig mega meget til. Mm, det glæder jeg mig også til. Jeg har snakket så godt om hende. Jeg har snakket godt om Nat. Og jeg har snakket godt om så dig til hende. Så det bliver dejligt. Hallo. Hallo. Hej. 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 No. Nej, det har vi nu. Er det ikke mærkeligt, når de begge to er så gode veninder med os? Nu ringer mormor lige. Hej mormor. Du er så lækker, mormor. Du skal lige hilse på Natasha, inden du ikke har mødt før. Hej. Har du hilst på mormor før? Ja, det har du. Hej. Nu er Sofia lige kommet. Hej. Det her, det er Sofia, som vi bor sammen med. Nu skal I møde en af mine allerbedste venner, men ham har jeg nok mødt før igennem Nats videoer. Åh, jeg ved. Åh, det er det. Hej, skat. Det er I bag. Hej. Hej, Musse. Hvordan går det? Går det godt, eller hvad? Ja, det går godt. Min skattepige. Min skattepige. Mwah. Du har fået langt hår. Prøv at se Nats lange hår lige pludselig. Lige om lidt, så kommer Heine og Sofia tilbage, og så går vi op og hører noget musik, tror jeg lige, og gør ja. Sig klar-agtigt. Tænk et liv uden Julie. Tænk et liv uden dig, skat. Det kan man ikke fat. Hår dufter så dejligt. Nej, det gør du. Den lyskede i dag, det er simpelthen en dagens historie. Den skal du med og se. Det går godt, det. Det går sgu godt. Nu har Heine kommet med op. Du har lige været nede efter nogle øl, for det er fredag, vi skal have en lille bajs. Simpelthen lang og flot. Nej! Ja? Ej, det er hyggeligt. Det kan noget. Jeg har faktisk lidt spørgsmål til dig. Hvem kan du bedst lide af mig, Signe? Ja, det er helt klart jeg begge. Nå, det er sødt sagt. Okay, ja. Det var heller ikke det, jeg ville svære om. Hvad er forskellen på mig og Signe, hvis du skulle sige noget? Den ene sprut lugter, den anden gør ikke. Ej, så sidder hun med den tisser. Hej, Nat. Hej. Sidder du der med lyset slukket? Hvor fanden? Oh, ja. Vores lys på toilettet har ikke virket i 3 måneder. Nu skal Nat lige glatte hår. Det er pænt, det her, ikke? Jo, jeg synes, du skal tage ud sådan der, faktisk. Ja, ikke? I begge jo. Sider. Jeg har lige puttet vinen i fryseren. Ej, lækkert. Nu kommer bare, og Nat og mig, vi pranker ham. Så hun spiller mig, og jeg spiller hende. Velkommen til. Hej, Gekko Bavsen. Ligner jeg en hest? Ja. Nej, jeg lader så, jeg lader så, men altså. Hej, min skat. Spiller hinanden! Ja, ej! Sygt! Er det sådan, jeg siger det? Bare når du siger hej, min skat. Nå, I to. Hvad er det? Okay. Det her, det er sødelsen. Ham kender jeg også fra Nats kanal. Hej igen. Nu er min dejlige ven, Johan, lige kommet. Og han måske er så også lige med. Ham bruger jeg rigtig meget tid sammen med. Det er Joe. Hvad er det, Joe? Det er Natashas vlog, som I har lavet. Hej, Natashas vlog. I dag spiser jeg det her chip, kom ind. Nu tager en masse mig. Og det er fra Netto. Nej, okay. Og jeg kigger meget, han er lidt bundet en øl. Nej, du var gerne at spørge mig, fordi jeg var bare så træt af at sagt det. Eller, ja, så tror jeg, hun har sagt. Hvordan er det muligt, Heine? Heine er været finken for ligesom at være sådan, hvad er det? Nu er det blevet lørdag den 7. november, og vi sidder alle sammen sådan lidt trash på en eller anden måde. Nu vil vi bare lige slutte den her video af. Jeg kan se, hvad du mener nu. Hun ser cute ud. Ser jeg cute ud? Ja. Det jeg har ikke lavet noget. Har du været fræk, Nat? Nej. Hvis I har set med her til, så gå ned og skrive, Julie og Signe er for dejlige. Nå, ej hvor du sød. Jeg skriver deres Insta her på skærmen, så kan I gå ind og følge dem. Hvor det er kaldt. Hvis I kunne lide den her video, så skal I huske at give den et like, og I skal huske at smide kommentarer, subscribe. Følg med på næste video. Bye! Bye bye! Yalla bye! Yalla bye! Yalla bye!